Lystfiskeren Ludvigs livret var laks. Ludvig var lidt af en lurifax. Lokkede laksene med labre larver og lækre limonadeis i lille farver. Ludvig er latterlig jo, laksen Lars Lassen, og svømmede lige hen til legepladsen. Laksene lå og legede med en hummer, som fortalte en løgnehistorie, der var lummer. Lørdag smed Ludvig en line ud med lakrids. Lækker lakrids, tænkte laksen Lis. Lis fed lige på Ludvigs krog og landede i Ludvigs laks og spand med låg. Uha! Lis sang en lystfisk og sang, som var lang. Ludvig blev lun på Lis, da hun sang. Så nu lever Lis lykkelig i Ludvigs bad, selvom hun skulle have været hans laksemad. Selvom hun skulle have været hans laksemad.